Hey folkens, hvad så der? Lad os se, hvis du går herude i dag. Det er simpelthen tænkt mig at prøve at få mit første win i Fortnite sæson 5. Og til jer derude, der var der så min livestream, så gik det ikke særlig godt. Ej, endnu en camper. Du er. Så træt. What? Hvordan pokker rammer han ikke der? Nej, han er low. Han er sygt low. Han er en! Nå, lad os se det andet forsøg. Hvordan? Jeg bruger ikke bare min T4. Hvor er han her? Hvor? Han er sådan. Han dræbte sig selv. Nice. Lige gennem træet. Jeg er virkelig tæt reload nu. Jeg tager ikke den her. RIP Lasse Vestergaard 2018. Jeg har ikke flere skud, jeg har ikke flere skud, jeg har ikke flere skud. Hvorfor sidder du og camper bag et vindue, din noob? What? Oh my god, han var alt for vild ham der. Og selvfølgelig skal jeg have en forklaring på, hver gang der er død. Det er lidt ligesom det der, at det går forskellen på en dårlig spiller og en god spiller. Personen, der, som der er en dårlig spiller, men det gerne vil blive til en bedre spiller, rent for at begynde at analysere situationen, hvorfor du bare er blevet sådan, så er, at han lidt ligesom kan bruge det til sin vort en anden god gang. What? Okay, vi har fået Pia Lausen med en video. Okay, måske gik det ikke super dårligt, fordi jeg havde trods alt 2 fjerdepladser, hvor der var, at vi begge gange fik en hel del kills. Men jeg skal naturligvis gå efter førstepladsen her nu. Da jeg klipper en lille smule løbet af den her video her, så håber jeg, at det giver lidt sig selv, at jeg får nok ikke et win på første forsøg. Det her, det er nok mit bedste take ud af flere forskellige. Men lad os nu se, hvordan det går trods alt. Wee. Der er nærmest ingen, der lander herovre. Så forhåbentlig kan jeg få en shotgun, uden at nogen, der forstyrrer mig. Joink. Der er en person lige der. Hvordan er det bare, at jeg one-shotter ham? Det ved jeg ikke. Var han rundt her udenfor? Gør han sgu... Wow! De one-shots, der jeg laver her i dag, de er helt okay. Dem har jeg ikke noget imod. Jeg kan godt lide, at det var en kom crouch og alt muligt andet. Det virker dreng. Jeg fandt ham alligevel. Åh, nu er der nogen, der kommer løbende. Vi laver lige camperen. Hvad? What? Hans hoved stak igennem hans bygning, men han kunne godt skyde igennem. Hvad var det for noget? Ej, for det træls der. Hvis det var, jeg bare havde en explosive, så ville jeg ikke have noget mod det. Wow. Hvor blev jeg skudt fra? Der. What? Okay. Hvad? What? Vi prøver simpelthen den her gang her at lande i Retail Row. Nu har jeg prøvet allerede for mange gange at lande i Tilted Towers med... ikke særlig gode resultater, lad os sige det på den måde. Eller, jeg fik faktisk en OK mængde. Det problemet er bare, at så dør jeg kort efterfølgende, fordi man ender med at have absolut intet liv. Der er overraskende mange mennesker, der faktisk lander herinde, for at sige det mildt. Men lad os nu prøve at se ham, der virkelig kan bruge det til vores fordel og lige lande her. Og wow, jeg får simpelthen en stor shield potion. Det var jo lige præcis det, der var, at jeg havde lyst til. Og hvis det er, at jeg er en lille bitte smule heldig, så kunne det jo være, at der var, at jeg fandt et våben herinde. Men nej, der var ikke tilfældet, og vi laver lige en lille dans her. Og så hopper vi ellers videre. Samtidig med, at han ikke når at skade mig overhovedet. Vi har endnu en person her. Og han vælger også at lige give os en lille emote. Det er jeg meget glad for. Vedkommende misser endnu en gang med sit skud. Nu tror jeg, hvis nok der var, at han fik det første kill med sin sniper, der er gudskelov. En kiste herop.
som det er måske eller måske ikke kan bruge, hvis han dræber mig her, så er det faktisk helt fint, fordi så fortjener han det, men det gjorde han ikke. Det var simpelthen en hunting rifle, det var det, han havde. Og nu har jeg tænkt mig at snuppe den fra ham og vise, hvad det er, det jeg kan gøre med det her udstyr her, hvis jeg skal finde ud af at ramme nogle mennesker, hvis jeg ikke dør med det samme. Så er det, at der er rigtig mange mennesker, der er landet herovre. Jeg gætter på ham, den anden, han ikke tabte noget i og med, det var, at han bare blev ved med at danse, ligesom mig, jeg gjorde. Måske var han bare meget glad for dans, who knows. Måske var han en pacifist. Altså, der findes jo nogle af dem inde i Fortnite. Der er rigtig meget loot derude. Og... Hvordan er han ikke død nu? Kom her, din laban. Sådan, han havde både shields og alt muligt. Han er en vild en, ham her. Hvad? Det er fandme nogle plays, der han får lavet. Men mit play, det var vildere. Holy moly. Jeg vil gerne have den der rocket launcher der, men eftersom der ikke er nogen skud til den, så burde jeg nok bare holde fat i den hunting rifle, jeg har her lige nu. Fy for en skifuld, det der one shot, da det var ulækkert. Jeg giver mig til kende med de 3 kills, jeg har, og de 31 andre mennesker, der er i live, og så prøver jeg at rykke over imod både Winning Woods og den der, jeg ved ikke om hvad det her område her, det hedder, men i hvert fald også sådan Tomato Town og sådan noget, den stil. Bum, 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 bum. Der er der en person. Jeg kan godt se dig. Galamte. Prøv at jeg kan få ham til at titte hovedet ud. Nogen der smider TNT herunder mig. Det var en helt fremmed det der. Oh god, han er bygget den endnu højere op end mig. Han må ikke have et højere tårn i jer. Nej. Lad mig med at lægge mit fort, hvis han bliver ved med at titte hovedet ud, ikke? Så sker det der. Ej! Lad os lege den leg der, der hedder, at Lasse er måske lige var ved at tage fall damage. Jeg er lidt skuffet over mængden af materialer, der vi har. Eller også var det bare grund, der var, at jeg fik brændt så meget krudt af, eller så meget... jeg fik brændt så meget træ af i løbet af det sidste hamp. Og jeg fik ikke særlig meget igen for de andre mennesker. Der er allerede nogen, der har udlagt alt det her, der var, jeg skulle til at udlægge. Der plejer at være sten og træ alt muligt. Der er en person, der gemmer sig derovre. Ramt. Måske er det ham, der har rendt rundt og taget lidt de af materialer der. Ved du hvad, hvis det er tilfældet... Så er jeg nødt til at gå over nakken. Ej, han... Den stakkel, han ved ikke engang, da jeg kommer her bagfra. Sådan der. Der ligger alligevel en hel del god loot derhen. Nu er det der fort der, det bliver et. Og... Oh god, jeg skulle godt forstå, hvorfor der er... Så mange mennesker, der er tilbage i det her store område her. Alle sammen, de sidder og camper nede blandt træerne. Jeg har lyst til at løbe efter ham. Problemet er bare, at det føler jeg ikke er det rigtige play lige her lige nu. Eller er det? I have to risk the biscuit. Wow! Timing. Vildt god timing. Oh god. Oh god. Og med det samme! Og folk undrer sig over, hvorfor det er, at jeg ikke charger. Og hvorfor det er, at folk de camper så meget. Så snart man er den første person, der laver et move. Så bliver man skudt af 20 mennesker. 20 mennesker på en gang. Minimum. Jeg bliver sniped. Jeg bliver taget ved at komme op på high-ground. Se, 1, 2, 3, 4, 5. Sådan cirka. Der flyver ind til Tomato Town. Og du går ikke efter den samme kiste som mig. Så bliver jeg sur. Jeg bliver gal. Sådan der. Det vil gå. Vi får som også lige shotgun. Den kan også lige putte den på sin plads. Jeg er ikke lige helt sikker på, at jeg gerne vil have mine bomber der, men... Der er ikke så mange alternativer lige her lige nu. Hvor kommer vedkommet fra? Der! Åh, oh, nej, det vil gå. Jeg kan godt lide, personen bare sådan stod bag muren så lidt. Hej, hvad så? Har du lyst til at være min ven? Det var lige før, det var det der, det gik grueligt galt. Nu har jeg i hvert fald mistet rigeligt med liv, kan man. Does anyone have some healing for Lasse Vestergaard? There you go. Thank you, Hansi. Laver vi lige en lille dans for at vise, hvad taknemmelig vi er. Det er fint nok, så snupper vi nogle snampe. Ja, vi snupper nogle snampe, og så får vi også lige en niste, okay? Se personen ude i horisonten er tidligere. Han er lige dernede. Han er lige dernede ved det åbne hus, sådan lige foran mig. Og nu kunne vi se ham nede i det lille vindue, lige korn. Rammer ham for 25. Kæmpe damage. Kæmpe damage. Hvad er snøsen? Åh! Der rammer vi ham.
Han er low-ish. Dan da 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 da. Og der er han. Hvad? Hvordan er du ikke et liv nu? Kom her. Tilbage til Willing Woods. No. Så finder vi en lægemail ud af den her video. Ja tak. Og vi får os. Det er så godt. Hvis jeg bliver skudt her nu, ikke? Så er det min egen skyld. Så accepterer jeg det 110%. Godt så. My god. Det her, det er runden. Men må lige om at reload min våben, efter det er, at jeg har husket at bruge dem. Skal vi bare op og have highgrounden. Vi bygger et lille fort. Så er jeg glad. Undlader at blive skudt i ryggen. Så er jeg glad. Men jeg har stået i den her situation her alt for mange gange. Jeg bliver lidt for glad og lidt for tryg ved situationen. Og så er der et eller andet, der går grueligt galt. Så er der nogen, der kaster C4 på min bygning. Eller også er der nogen, der sniper mig i hovedet fra en lang distance af. Eller så bliver jeg bare opbillet, og så har jeg ikke nogen undskyldning. Så er jeg bare dårlig. Det er jo aldrig nogensinde sket før. Nogen bygger derovre. Hvis jeg rammer det her sniper, ikke? Så er en gud. Jeg er ikke nogen gud. Men forestil jer lige, hvis jeg ramte den. Han døde til fall damage ham der. No, rip ham. Og nu ved jeg, at vedkommende bare har tænkt sig at sidde stille derinde i den der boks der, lige indtil at zonen pusher ham eller hende om cirka et minut tid. Hvad? Han rykker sig faktisk frivilligt. Who would have known? Uh-oh, den absolut madman. Wow, og da han rammer mig, ikke? Det er faktisk rimelig godt gået. Så har vi lige pludselig at gøre med en Fortnite-spiller, der faktisk ved, hvad han eller hun laver. Åh, oh god, nu bliver vedkommende med at loppe skud efter mig. Så vi skal bare blive ved med at være on the run. Nej, den anden en, der pusher ham. Godt, godt nok. Du nakker dig i stedet for. Det er kun fair. Nu gemmer han sig stadigvæk i den samme boks. Der er ikke sådan super mange mennesker tilbage igen. Nu er der en, der render rundt derhen. Han kæmper med vedkommende, der er der. Jeg har at gøre med psykopaten deroppe. Der har rocket launcher og alt muligt andet. Hov, der kommer han jo flyvende. Så nu er der både nogen deroppe og nogen herovre. Sådan er det værd. Lad os pushe ham, der har rocket launcheren. Det er ikke en særlig god idé, det her. Men igen, der føler jeg mig sådan lidt utvivlsomt nødsaget til det. Så han gemmer sig lige om, ikke? Så skriger jeg. Nå, der har han bygget sit fort. Okay. Så nu er der fire mennesker tilbage ud over mig. Jeg ved, der er nogen, der derover, der bygger. Jeg ved, der ved ikke, om der bygger det sit fort lige der. Og så er der jo så to andre mennesker, jeg ikke ved, hvor befinder sig henne. Der måske også sidder og camper et eller andet hyggeligt sted. Jeg har ikke lyst til at bygge her lige nu, fordi så finder de ud af, hvor der er, at jeg er henne. Derfor prøver vi at se, om jeg kan få lov til at løbe op ad den her bakke her. Uden der er nogen, der ser det. Og så rundt om på den her måde. Sygt smart. Åh, oh, der! Oh my god. Lad os bare tage den her. Han havde godt loot ham her. Sådan der. Bygger vi os lille fort. Og lad os se, hvad resten de giver mig sådan. Har jeg cirklen? Den nye cirkel? Selvfølgelig har jeg ikke det. Åh, han er nødt til at bygge noget, eller så tager han skade. Jeg gider ikke lige have den der boks der her lige nu, for at være lige. Jeg vil gerne pushe ham der, men det er der ikke nogen grund til. 48. Jeg skal også passe på mine raketter, der jeg har her lige nu. Når han panikbygger, det er meget godt. Kan jeg ramme ham en gang?
Jeg rammer ham 2 gange. Please giv mig den nye cirkel. Please giv mig den nye cirkel for en gang. Oh, wait one. På det her tidspunkt er jeg så forvirret over den nye cirkel, at jeg ikke engang bemærker, at jeg er finalist imod den sidste person, der er i live. Jeg har snakket ikke flere raketter, så det er lidt noget lort, det her. Oh god, oh god, oh god, han får nogle gode skud på mig der. Hvordan rammer han mig igen? Nej, men hvad? Hvad laver ham den anden? Lad os se, jeg tror ikke du forstår det. Du er den sidste mod ham her. Sidder han bare og piller navle her nu, eller hvad? Ja, det kan man godt kalde. Lasse, han er travlt med at være død. Du er den sidste person lige nu. Gudskelov, det har jeg, du ved, rigeligt at bygge med lige her lige nu. Og lige pt, der kan jeg ikke få lov til at blokere min trappe eller noget i rundt. Åh, yeah! Oh, vent, hvad? Var den sidste? Let's go! Ja tak! Første Victory Royale i sæson 5. Vi får simpelthen 5 kills, og jeg synes egentlig talt, det er meget passende. Jeg vil gerne have haft nogle flere kills, men hey, ved du hvad, det er okay. Jeg er bare glad for, at jeg endelig fik mit første win. Jesus Christ, det er så lang tid. Jeg kan også lige se her på min telefon, at der som også lige er en special edition Pikachu og alt muligt andet, der lige er dukket op. Altså, kan det være meget bedre end lige nu? Nej, det tror jeg ikke, at det kan, men i hvert fald mine damer og herrer. Hvis jeg godt kunne lide den her video her, på trods af, at jeg strugglede fuldkommen med at få det her win her, så håber jeg, at jeg har tænkt at give den her video her et kæmpe stort like. Hvis det var, ikke kunne lide videoen, så husk at dislike. Så længe kommenter dernede i kommentarfeltet, hvorfor det er disliker. I må også gerne fortælle mig på den her video her, om dag stadigvæk gerne vil se Fortnite ind på YouTube-kanalen, fordi jeg er lidt i tvivl omkring, hvor meget efterspørgsel der faktisk stadigvæk er efter det, eller om jeg for eksempel skal prøve at lave en Pokemon Go-video her igen snart. Men ja, alt det må I gerne huske at kommentere, huske at like, dislike osv. Og sidst men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen, hvis du gerne vil have notifikation næste gang, der lægger en video ud. Men med det sagt, så er jeg prøvet at sige, så pøj, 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 p